på et tidspunkt, der havde Kasper fået en shotgun, og så sagde han, nej, nu har jeg ikke nogen shotgun, så kiggede jeg, så havde jeg den. Så gjorde det da bare det samme ved ham igen. Du skal ikke snakke til mig, okay? Jeg vil helst ikke snakke med jer, okay? I er uhyggelige at se på, I ligner alle sammen hinanden. Vi er også i familie. Det vil jeg ikke. Det er jo det for. Vi tager den her. Sådan nogle personer som jer, sådan nogle indre, eller hvad nu kommer fra, I er syge i skallen. Ej, det er man typisk det der. Wow! Hvad nu? For mig der kørte du direkte ind i ham der. Jamen, for første kørte over for kendtstede vejen for det andet, så... Ej, det gør jeg ikke på ikke på mig. Kør langsomt her. Ellers flyver I. Så flyver vi nok en halv meter. Ej, det er godt nok langt væk, det der. Gunbjerg, hvis du skal ud på landet på et eller andet tidspunkt, så når du kører på motorvejen, så bare tage sirenen af. Stop her, hvor er vi henne? Sådan er han henne. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke se nogen. Jeg tror, han ikke er under den. Ja, så kør efter mig, jeg ved godt, hvor jeg måske kører herhen. Ja. Vi drejer her, vi kører, jeg kørte forkert. Vi kan dreje her til højre. Ja, nemlig. Lægebilerne kører rundt. Lægebilerne kører rundt. Gennem hele byen. Hvis han ligger ude i vandet, hvad gør vi så? Han låner brun gjorden, ikke? Nå, nej, de skulle da hernede, hvor der blev ved med at spåne lastbiler oven hinanden. Åh, fedt. Jeg håber, altså, det er ikke sådan, at vi skal i, altså, der er en bro derhenne, er der ikke? Jo, der er en bro. Jamen, så skal vi ned helt over på den anden side igen. Bro, der er ikke bare en vej. Ikke herfra. Vi kan ikke komme ikke herfra. Vi bliver nødt til at komme op igen, og så altså ned over på den anden side over net. Der er en lille bro, der går hen, i stedet for, at vi skal op på den store. Kører I over broen? Ja, jeg kører over broen igen, og så kører jeg ned over på den anden side, så kører jeg sådan, hvis du kan se oppe, der er en lille bro, der er en parkkørsel på. Så må jeg bare bede ham om at lade være med at dø sådan et sted igen? Okay. Kasper, hvad fanden foregår der? Fucking lort af NPC kører ud foran mig. Bare tag den der væk og kører med mig. Hvorfor er det, man dør under noget? Under en vej? Ja, jeg tænker også i, hvad det er, han laver. Og det her lige det bedste sted at dø. Nej, det var ikke godt, det der. Så får man i hvert fald lov til at ligge der i 10 minutter. Skal der ud for? Det kommer til at tage lang tid, det her. Yep. Ja, måske er han død. Jeg ser på, det ikke er alt for alvorligt. Men jeg tror nok, han ligger under vandet, altså. Altså, så ligger han vandet, så hvad gør vi så? Så kan vi ikke gøre noget. Så er der ikke noget andet, der kører videre, eller på ens idé mellem. Var det ikke her omkring? Jo. Ej, hvad laver han? Kom og hjælp, sidder fast under vandet. Skriver han det? Og nu er jeg død for anden gang. Altså, over på den anden side. Ja. Du skal bare lige ud her. Kan du se ham? Nej, nej, jeg har sat waypoint hen. Kasper har ben på. Kan du se det? Nej, vi skal ned. Ja. Ned i vandet. Han! Der. Prøv at køre ind der. Kasper. Ja. Han var alligevel længere ned, end jeg lige troede. Jeg kommer ikke over den skrænd der. Så... Jeg går lige ud nu. Ja. Hvor ligger han den? Kasper, kan jeg ikke bare tænke ham til mig? Jo, der er en der. Har du en 10D? Er det Kasper, der svømmer? Nå nej, det har jeg ikke. Kasper, bare kom ud. Jeg tror, han har været død på broen, og så har han glitchet ned under vandet. Hvordan erklærer man folk døde? Man skriver bare op på Twitter. Altså begrundelse, eller hvad? Ja, det behøves det ikke. Okay. Men det kan man gøre. Okay, Steff. Ja, det er fordi, jeg kom til at ramme min mus med mit tastatur. Fuck you! Kasper, hvordan skal vi komme op? Det der, det synes det mest irriterende knap, jeg nogensinde den sidder på, det mener jeg. Gang i den, eller hvad tås i hovedet er? Hej, Kasper! Luk til fingeren! Hvorfor var du hen og give mig? Hej, hej! 20 stykker træ var din... Jeg gad ikke på højde. Jeg gad ikke på højde. Kom lige herhen, Min arm, den hænger af dingler. Det er hele. Hvad laver du, Kasper? Jo. Hvad fanden? Altså, der. Så er jeg ikke lige på arbejde, så kommer jeg igen, og så er det jeg ser. Jamen, du ved, det... Bare yoga, skal til yoga. I laver mig lige øvelserne, så jeg kan... Kasper, han kan lidt af værst. Så bare røfter. Jeg har lige fået et andet fald. Se mig! Åh, Steffen. Jeg har et kors. Awesome. Duffer! Ja? Duffer! Jeg vil have en autograf! Underskrift! Autograf! Tegn mig panden! Tegn mig panden, stor Steffen! Tegn mig panden! Skriv Steffi! Du er dejlig! Bliv lige stående! Hvor kæft, det er en god autograf, der. Sådan, du er lidt på gammeldags, ikke? Jeg giver ham bare autograf i baghovedet. Giv det på røven, for helvede. Tak for det. Autograf, tak! Ja. Hvem er det, der står bag ved mig? Mark! Kasper, det er dig! Jeg vil have din autograf! For fanden, ikke flere! Jeg vil ikke have flere! Pas på, Mark! Du altså, der er ingen hårdt arbejde i dag. Ja. Åh, Steffen, prøv at komme herovre.
Carglass repair, carglass replace, carglass repair, carglass replace. Nej, det fucker godt. Carglass replace. Ja, den kører 200 skal snakke. Det flyder. Den lyder skide godt. Hvad vil du, Bertan? Jeg henter lige, jeg går lige off duty, ikke? Off duty? Går du off duty? Off duty? Call off duty? Du går call off duty in-game, det må du altså ikke have andet. Vælg dig bare lige hen med banken på dig. Ja, jeg er på vej hen til dig. Det må du gerne. Jeg må også kalde dig Tun, så. Må jeg gerne kalde dig Tun? Ja, det må du også gerne. Tun Tun. Fedt. Ej, der sætter vi grænsen. Nå, Tun har Tun din bil. Okay. Prøv at sige på et knæ. Nej. På engelsk. Gør det. One knæ. Oh nanny, det er allerbedst når vi er. Oh nanny. Hey, du der er EMS herovre, ham der, han kunne ikke tåle en skid. Ej, det er det. Jeg tror du tog gas på ham. Jeg ved ikke, han lagde sig bare ned lige pludselig, han lagde bare der. Kører ud til ham der hopper. Er det ikke ham du er på vej ud til? Jo. Jeg kommer med. Godt, Mark. Hvorfor bliver han ved med at skrive, at han hopper? Han kan jo ikke hoppe flere gange. Fordi han har opmærksomhed. Nu er min EMS-bil i stykker. Den drejede bare. Jeg kørte lige ud. Og så drejede den bare til højre. Mark, du er på vej ud til den der slået ned. Nej, det var ikke den jeg var på vej ud til. Om det er den, jeg kører ind til nu. Men min bil, den drejede bare til højre lige pludselig uden noget. Goddag. Hvem har ringet? Jeg har sgu ikke ringet. Goddag. Han kommer ikke op. Der er ikke sket noget her. Ja, du kan godt hjælpe med noget, men det er mig, der har ringet. Nej, du kan ej. Nu tilstiller du det. Hvad er der sket? Ja, men ham er han spiller. Han er blevet nok af. Han spiller smart, så han sagde, han ville dræbe mig og alt muligt. Så gav jeg ham en flad. Okay. Jeg tror muligvis, vi skal have fat i politiet, så. Ja, måske. Jamen, får du lige ham deroppe, mand? Ja, jeg kigger på ham. Jeg kan se, han er i hvert fald en pistol. Lige passe på. Ja, det er han. Der er en, der har en pistol derovre. Fandme alle sammen pistoler deroppe, de går med dem rundt og det hele, mand. Åh, tak for hjælpen. De er syge hurtigt om når Dejland gav med dem. Har du fået en knockout eller hvad? Ja, skal jeg fandme komme efter. Nej. Skal jeg fandme proppe den der op i røven på dem? Så skal jeg jo til at lide flere. Og penge har intet med at stjæle. Ja, det kan du ikke, når jeg skudt dem altså. I hovedet. Men ja, det snakker vi ikke om. Tak for hjælpen, læge. Jeg skal nok ringe, hvis der kommer flere problemer. Kan jeg tage ind til den anden også, eller er I på vej hen til den? Jeg er ikke på vej hen til den, jeg holder stille jo. Skal jeg komme ind til dig, Mark? Det må gerne. Hvor er du henne? Er det derhenne lige før center? Jeg lige. Hvem tager det opkald? Hvem tager det? Men jeg kommer nu, mand. Det er pisse. Jeg skal bruge en læge til bilen her. Han vil hoppe fra taget fra en taxi, så det dør han ikke af. Er du læge? Ja. Er der ingen mekaniker? Min bil. Min bil den er gået i stykker, han har brug for en læge. Der står læge på den, så jeg regner med at skulle fat i en læge. Ja, men jeg tænker, at når der ikke er nogen mekanikere på, så prøver jeg lige at se, om jeg kan trylle den væk. Men du skal bare lige vende ryggen til, ellers så virker det ikke. Okay, ja, jeg kigger væk. Prøv at kigge nu. Hvordan gjorde de det? Det er sådan noget, jeg kan. Det er vildt, det her. Jeg har lært at trylle. Hvad sker der? Du vil. Skal du med mig, eller hvad? Det vil jeg i hvert fald. Show me the way. Ja, jeg skal bare være med tjeneste som læge og sådan noget. Det er 5.000 næste, det er 7.500, og så er det... Det kan godt være, at det er 5.000, og så er det 7.500, og så er det 10.000. Ja, det tror jeg. Men går du efter pengene, Jul? Nå, det gør jeg sgu ikke. Nå, er det sikkert? Der ligger på nogle penge, det forstår jeg godt. Det er bare nogen, de gør det kun at slave, det er ikke andet end, du ved, der er ingenting. Kører han ind i jer sammen der, Steffen? Jeg spiser sådan en køn i jeres til morgenmad. Er det dig, eller hvad, Jul? Nej, jeg løber. Jeg har ikke råd til en bil. Hvorhen får jeg mit mange tak. Tøj, mange tak for kørsel. Mark, kan du ikke vise ham hvad? Som læge. Fordi når jeg kommer over, så står jeg klar og venter på dig. Jeg er indenfor. For fint, det har du faktisk lige sagt. Det er rigtigt. Jeg tager den her. Det drejer ind foran din lorte NPC. Jeg glemmer altid at skrive med EMS på vej. Du havde ikke en chance. Hej så. Hej. Hvad er der sket her? Han besvimede. Vi drak lidt, og så er han sgu en svagpisser, han besvimede sgu. Vi holdt en lille ponteraften, og så fik han sgu lidt for meget drik. Nogen han ligger lige der. Siger han besvimede, eller? Ja, han besvimede lige ned i jernrøret. Ja, okay. Jeg skulle nok slå panden lidt. Ja, det tror jeg også. Ser i hvert fald sådan ud. Han er godt bevidstløs i hvert fald. Jeg giver ham lige en saltvandsindsprøjtning, og så vågner han forhåbentlig. Okay. Så er det han der. Goddag. John, du er i live. Er du okay igen, eller hvad? Ja. Hvordan kan det være, at du er besvimet? For meget alkohol? Det ved jeg ikke. Det går ud fra. Har I noget vand med heroppe, guys? Nuggets menu. Det er det eneste, vi har. Okay. Og det er i hvert fald en god idé at få noget mad og noget at drikke. Efter sådan en tur her. Så spiser de alle sammen. Godt, jamen så vil jeg tage afsted igen, hvis I føler jer okay. Ja. Det er vi. Og så Stefan. Der var en heroppe, der var besvimet.
Åh, for fanden. Han har fået for mange bajer. Ja. Og de var tre herovre. Så jeg ved ikke lige, hvad de har haft gang i. Det vil jeg heller ikke vide. Nej, vel. Er det den samme igen, eller hvad? Ja, jeg tager den. Vi kører også derhen af. Nå, nu skal vi se her. Ja, jeg er lige siden af. Ja, vi kommer også bare lige. Jeg kan lige se ja. Nå, så er den gal igen. Ja. Hvad er der sket nu? Ja. Har han allerede altså drukket for meget? Jeg besvim. Ja, desværre. Det skal I se at passe på med. Ja. Man kan dø af det. Jeg kunne nok overveje at stoppe med det. Jeg kan se, det er sjovt at drikke. Ja, det er rigtigt, men jeg kan se, at I har glemt at lægge ham om på siden, så han kunne risikere at få sit spyt gal i halsen. Så det må jeg gøre næste gang, hvis det sker. Ja, det skal vi nok huske. Han får sgu også lige noget saltvand. Super. Håber vi på, at han reagerer. Hvad så? Altså? Har du fået for meget snaps eller hvad? Ja, lidt. Okay. Og for helvede. Jamen, I må hygge jer, og så pas på jer selv. Det skal vi nok. Det skal vi nok gøre lige imod. Jeg har lidt på fornemmelsen, at dem her op, de bare slår hinanden ihjel, og så ringer. Jamen, så skal vi have politiet op til dem. Nej, jamen, jeg har bare været deroppe to gange. Det er bare lige, hvis det sker igen og igen. Ja, så skal vi ikke tage sat den med, så må de lide. Ja, ja. Sådan noget ved du også, Jule. Der er jo altid sådan nogle, der er fisk. Det ved du vel, når du spiller så meget i MS. Ja. Måske lige... Hvad skal man tage opkaldet, hvad skal man ikke tage? Og så er mange, der gerne vil begå selvmord herinde, som bare fucker er pænt delen op af det, hvad de er gang i. Altså virkelig. Ej, jeg synes, det er meget sjovt mange gange. Dem, jeg har været hen ved, de er bare hoppet jo. Lige når de kommer derover. Det er det, jeg har oplevet indtil videre. Men de skal bare fuldføres RP, inden de gør noget. Ja, det er det. At ned og så kravler jeg op ad en lang stige op til en anden, så hopper han lige, da jeg kommer op. Hej. Så det er jo ikke noget ved det jo. Altså hvad fanden, man skal lige det, som man siger, snak. Så prøvede jeg en gang, hvor der op på politiet, og en af vores rand derop og en anden en, så faldt de alle sammen bare ned, så væltede det bare ned på folk. De døde alle sammen. It's raining, man. Det var så... Halleluja, yeah, man. Så kom den betjent, og så kom ham, der ville gøre selvmord, han kom bagefter ned. Ej, nu gider jeg ikke. Nej, jeg tager den her, Jeg tager også med. Ja. Vi kommer alle. Okay, det er lige bag os. Så for satan, så er der selvmords trusler. Guys. Ja, det er der, hvor vi var henne. Jeg har lige kørt med en Uber, ikke? Og så kommer det der opkald, ikke? Og så siger jeg til ham, jeg har lige fået selvmords opkald. Så jeg er nødt til at gå, og så kører han bare videre. Men der er i bilen, eller hvad? Ja, det var mig, den der Santorno der. Eller hvad det var? Han er deroppe. Det er ham, vi lige har snakket med, Jul. Er det lige ved siden af IMS? Det er en, vi lige har snakket med. Ja, det er. Luk nu. Det var der ingen, der så på streamen. Det var ingen, der så. Der er ingen mekaniker på, så må jeg gerne det. For helvede. Jeg kommer måske til at køre lidt galt, men det snakker vi ikke om. Nej. Og det er lige på den modsatte side af EMS. Ja, jeg tager den opkald. Ja, men jeg tror, det er dem oppe i brakkerne igen. Jeg vil bare leve sammen med dem oppe i himlen. Så herre, du gider ikke komme ned her og snakke med os om det først? Du bliver nødt til at komme ned. Okay. Fordi det er ulovligt, i Danmark jo, tror jeg godt, at man vil blive på selvmord. Det har vi lige snakket med. Jeg smutter op til det der opkald i bakkerne. Ja, men bare sige til dem, de skal lade være med at ringe, hvis det er. Vi kan ikke tage dig op hver gang. Jeg siger til dem, at de, næste gang de ringer derfra, så kan vi gå ud til opkald. Så jo, nu kan vi få lov til at snakke med ham. Yes, her. Skal vi lige gå ind på hospitalet, dig og mig, så kan vi lige få en snak sammen? Ja. Hey, du stopper lige der, ikke? Yes, godt. Så går vi herind. Så klarer vi det den her gang, Mark. Ja, faktisk. Sæt den, hvad laver du? Jeg skal have en ny bil. Det klarer Jule da godt, det der, må jeg sige. Han var en rolig stemme, han havde. Ja, og sådan noget. Det må jeg sige. Så kommer du bare med herind, ej. Det var ikke så dårligt. Hvorfor, Kasper? Fordi at jeg er ude på motorvejen. Nå, jeg godt kommer og hente dig. Sender du opkald? Tak. Hvem tager de andre opkald, der kommer? Jeg skal have julen med. Jeg prøver at begå selvmord. Jamen, den samme igen, eller hvad? Hvem er det, der hvorfor går du ikke ind til ham, Mark? Jeg synes ikke, det gør os lige om lidt. Der er en anden, der bliver ved med at skrive i chatten. Nej. Nå, jeg er på vej. Det er dig, der har skrevet hej. Er det ikke Kasper? Jo. Jamen, der er en anden, der skrev en blank besked. Ja, den kommer vi ikke til. Nej, det er det, jeg synes, det er især. Jeg står med en smørt lægebil. Gør du det? Ja, fordi der ikke er nogen mekaniker på. Ja, men jeg kører lige hen til Kasper. Lige hurtigt. Så skal jeg nok komme op til dig. Hej, Steffen. Kan du ikke komme herom? Bok! Ja, vi er på vej til dig nu. Vej til dig, Ulven Gaming! Ham der kom der og afbrød os. Han sagde med, at jeg ikke skulle være så sur eller et andet, der smed ham ud fra hospitalet. Man har ikke noget at gøre derinde. Nej, overhovedet ikke. Og så er jeg helt inde ved operationsstuen, der hvor vi har folk og det. Selvmordsoffer og skulds at lave. Hvem er det, der har skrevet det? Det er samme sted derude, hvor jeg hele tiden får opkaldt, guys.